Moseschranken den 1. oktober 2019. Der kører klokken 604 kører de 68 mod Bagsvær Værpoparken. Klokken 6.10 kører de 68 mod Lyngby Station. Klokken 6.23 kører de 68 mod Vesterport Station. Klokken 6.25 kører de 68 mod Billedcenter Station. Klokken 23.12 kører linje 68 mod Gladsaxe Trafikplads. Klokken 23.44 kører linje 68 mod Kikhuren.